Det er Sommerbird, der har påtaget sig opgaven at prøve at få videreføre Henning og Alice drift af havet. Det vil vi gøre her i Assens. I dag der bliver den jo chartret ud til mange ting. Man kan holde sølvbryllup på den, man kan bruge den i firmaregi til personaludflugter, og man kan bruge den som lille hotel, man kan bruge den som togter rundt i det sydfynske øhav. Der er mange muligheder, og det er jo det, vi... Det er jo de muligheder, vi skal overtage fra Henning og Alice og få til at fungere her i byen. Hvert år har vi en personaludflugt i sommerbødregi, og forrige sommer der var vi ude at sejle med havet, og det var uden sammenligning den største oplevelse, vi har haft. Og da vi så hører fra skipper Henning, at han snart vil under pensionsalder vil lægge op, så kom vi til at snakke om det var os, der skulle drive skibet videre. Alternativet kunne være, at skibet kom ud af Danmark, enten til Island eller Sydhavsøerne. Det er meget vemodigt, og vi er meget glade. Så det er sådan lidt ambivalent. Ja. Vemod skyldes, at det er jo ikke fordi, vi ikke er glade for havet og vores liv ombord, at vi sælger. Så det er jo et afsnit i vores liv. Og glæden skyldes, at vi har fundet en utrolig dejlig dansk ejer, som vil drive skibet videre, så det bliver ved med at være sejlende i Danmark og tilgængeligt for gæster i Danmark. Og det kan vi slet ikke sige nok, hvor glade vi er for. Ja, det er det bedste, der er sket, for der kan ske for skibet. Og selvfølgelig er det lidt ambivalent, og det kom også sådan lige, nu skulle vi sælge skibet. Men vi kan jo ikke blive ved med at beholde skibet. Alle sådan nogle skibe her, de skal jo videre til nogen, der gider at passe på dem. Og vi er rigtig glade for, at det bliver i Danmark, og det er Michael, der køber. Ja, det er jo et gammelt fragtskib, som det er det sidste af de store, faktisk, der er bygget herhjemme, ja, til fragt, til altså fragt. I træ. Ja. Og det er sejlet fragt til 77, og der købte SBBU i København det, rigget det om, og sejlet med unger. Og så har det været igennem to ejere siden, mig og Alice købte det, og gået konkurs, da den ene ejer prøvede lidt af hvert. Og vi kommer heldigvis videre med det, så og vi vil gerne videre med det, mens det endnu er så flot hold, som det er. Vi vil være kede af at komme forbi en dag, hvor det så farligt ud, og vi er sikre på, at Sommerbird, de vil holde det skib. Og du får stadigvæk din gang her? Ja, det gør jeg. Det gør jeg heldigvis. Og så det bliver måske ikke så slemt alligevel.